Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket Islams Sande DNA. I en af mine seneste videoer, der har jeg lavet et tjek på sandfærdigheden hos det DAWA-team, altså det her missionsteam, som med jævne mellemrum dukker op på Rådhuspladsen eller på Kongens Nytorv i København. Dem er vi ikke færdige med endnu. Se nu for eksempel den her planche, hvor der citeres fra Sura 2:216. Og det kan være, at I ikke bryder jer om noget, som i virkeligheden er godt for jer, og det kan være, at I kan lide noget, som i virkeligheden er dårligt for jer. Men Allah ved, hvad der er bedst for jer, og I ved ikke. Se, hvis du har fulgt med på kanalen her den seneste tid, så vil du formentlig genkende det her vers. For det er nemlig et af de passager, som jeg tager under kærlig behandling, både i spørgsmålet om, at man som muslim skal adlyde både Allah og Mohammed i alle henseender og uden mindste tvivl i sit hjerte. Men det er også det samme vers, som Elias Lamrabat bruger i sin tale den 17. maj foran den egyptiske ambassade. Og hvis du kan genkende passagen her, så har du måske også fået lidt af den samme tanke, som jeg har fået. Nemlig, hvor er resten af verset? Når nu det her DAWA-team ikke vil bringe hele verset, så har de sikkert deres grunde til det. Men her på kanalen, der synes vi ikke, du skal snydes for hele verset. Sura 2:216. Det er foreskrevet jer at kæmpe, selvom I måtte nære uvilje mod det. Men det kan være, at I nærer uvilje mod noget, der er til jeres bedste, og at I elsker noget, der er dårligt for jer. Allah ved besked, og det gør I ikke. Det, som man altså ikke, måske ikke bryder sig om her, det man ikke kan lide, det er altså ikke sådan rent overordnet. Nej, det er faktisk helt specifikt. Det handler om at kæmpe. Og kamp, det kan naturligvis være mange forskellige ting, så lad os prøve at se på, hvad Tafsir Ibn Abbas siger om det her vers. Det er foreskrevet jer at kæmpe i tider med et generelt kald til våben med profeten, fred være med ham, selvom I måtte nære uvilje mod det, hårdt for jer. Men det kan være, I nære uvilje mod noget, at kæmpe for Allahs sag, der er til jeres bedste, da I opnår martyrie og krigsbytte. Og at I elsker noget, afstå at kæmpe for Allahs sag, der er dårligt for jer, da I ikke vil opnå martyrie eller krigsbytte. Allah ved besked om, at kamp for hans sag er bedre for jer, og det gør I ikke. At afståelse fra at kæmpe for hans sag er dårligt for jer. Dette blev åbenbart om Sa'id ibn Abi Waqqas, al-Miqdad ibn al-Aswad og deres tilhørere. Det blev så åbenbart om Abdullah ibn Yash og hans ledsager, der dræbte Amr ibn al-Hadrami, og deres spørgsmål om at kæmpe under den hellige måned, i reference her til Rajab, det vil sige den sidste eftermiddag af Jumada 2, inden de så månen af Rajab, fordi vantro havde censureret dem fra at gøre det. Altså, kamp kan være mange forskellige ting, men her hos Ibn Abbas, der nævnes der altså en kamp, som giver mulighed for at dø som martyr, og som ellers, hvis man ikke dør som martyr, ja, så resulterer det i krigsbytte. Så kan der næppe være den store tvivl om, hvilken slags kamp, der er tale om. Måske kan vi få lidt mere oplysning hos Ibn Kathir. I denne aya gjorde Allah det obligatorisk for muslimerne at kæmpe i jihad mod fjendens ondskab, der overtræder mod islam. Læg lige mærke til den her sætning her, fordi her defineres fjendens ondskab som det, der overtræder imod islam. Den kan du så tænke lidt videre over. As-Suri sagde, jihad kræves af enhver person, uanset om man faktisk deltager i kampene eller bliver hjemme. Den, der bliver hjemme, er forpligtet til at yde støtte, hvis støtte er nødvendigt, at yde hjælp, hvis der er behov for hjælp, og at marchere fremad, hvis han er befalet at gøre det. Hvis han ikke skal bruges, bliver han hjemme. Det rapporteres i Sahih. Den, der dør, men aldrig kæmpede, det vil sige for Allahs sag, og heller ikke oprigtigt overvejet at kæmpe, vil dø en jahiliya-død, altså præislamisk æra af uvidenhed. På dagen for Al-Fath, da han erobrede Mekka, sagde profeten, der er ingen hijra, migrationen fra Mekka til Al-Madina, efter sejren, men kun jihad og gode intentioner. Hvis du påkræver sig med at marchere frem, så marcher frem. Og lidt senere skriver Ibn Kathir sådan her.
Denne ejer er generelt i dens mening. Man kan derfor ønske sig noget, men i virkeligheden er det hverken godt eller gavnligt for ham, såsom at afstå fra at tilslutte sig jihad, for det kunne føre til, at fjenden overtager landet og regeringen. Da sagde Allah, Allah ved, men I ved ikke. Hvilket betyder, at han har bedre viden end du om, hvordan tingene ender til sidst, og om, hvad der gavner dig i dette jordiske liv og i det hinsides. Derfor adlyd ham og overhold hans befalinger, så du kan tilegne dig den sande vejledning. Altså det, vi kan konkludere fra selve teksten i Koranen, og som i øvrigt også bakkes op af både Ibn Abbas og Ibn Kathir, det er, at man som muslim er forpligtet på deltagelse i jihad, også selvom man ikke bryder sig om det. Men den del finder Dawah-teamet her altså ikke vigtig at formidle. Velkommen til islam.